Godmorgen. I dag er første dag, hvor jeg skal cykle med begge mine to nye kollegaer, Benjamin og Jakob. Og vi er på vej op på toppen af Saalbach. Og hvad skal vi køre ned? Zipline? Zipline, ja. Nice. Alright, nu kører vi op. Alright, så kører vi Zipline for første gang nogensinde. Åh, jeg tror lidt meget lukket. Okay. Indtil videre, der er det lækkert flow det her. Uden alt for mange breaking bumps. Godt mærke, godt at passe på her. Hun er en stor god kæft her. Åh, der er meget lort her! Hold da kæft! Har de godt nok lige benyttet morgenen til at fuldstændig overskide sporet? Hold da kæft! Ja! Nej, jeg sender den lidt hårdt, jeg ville, hvis ikke det var fordi Benjamin, men han lå foran. Han gav den gas. Meget bare kunne have regnet med. Yeah. Give it some gas. Oh no, jamen jeg vil godt have en af jer kører forrest. Okay, du kører forrest, Benjamin. Jeg kører forrest. Du er guiden. Det er lækkert! I love it! Okay! Jeg kommer. Slag 100! Ja da! Yada! Beautiful! Nej. Så kørte du lige oven på svampen. Helt ærligt.
hvor det så lækkert ud. Det er sådan en rigtig glat piste der. Man skal godt nok holde fart på, hvis man vil doble nogle af de der. Ja, min den gør det også. All the time. Jeg skal have en chain guide. Ja. Ui. Eller bare lidt længere ned i gear. Det er fedt det spor her. Ja, det er faktisk monster godt. Det er sådan rimelig dansk. Ja, det minder om Vestenskorn. Ja. Ja. Åh, det er glat as fuck. Jeg kører lige ind i et træ. Shit. Jeg havde egentlig sat et DHR på til søndag, hvor det regnede helt vildt, men det har jeg taget af. Åh, ja. Jeg har taget af igen nu i dag, sat lidt aggressor på. Okay. Så det her spor havde været meget godt. Det er lidt mere mønster. Men det er sådan ret. Jeg minder lidt om Danmark det her, hvor det selvfølgelig går nedad hele tiden. Men der det er lidt fugtigt og det kunne da rødre. Det gør ikke noget. Det er fedt. Wall ride. Ja. Kan jeg tage bilen? Fuck, hvor fedt. Hvor kan man få det hen? På hjemmesiden, eller hvad? Det tror jeg. Jeg har 15 sekunder. The system is ready, press button activate. 15, nå, det er på wall ride, eller hvad? Ja. Det må det næsten være. Okay. Ja, vi er klar. Thank you.
her spor. Det er bare lækkert. Og der er ikke nogen breaking box. Stort set. Ej, og så er der bare... Wow! Var du lige ved at ryge over styret der? Hold da kæft! Skete der noget med dig? Nej. Så lidt vildt. Det var så tæt på. Ja. Er du klar til at sende den igen, Benjamin? Jeg prøver at styre det igen. Det er fast på videoen. Kom hen over den table der, så ligger der sådan en rimelig okay størrelse sten, som jeg landede med forhjulet halvvejs på og halvvejs af. Det var egentlig ikke så sketchy. Jeg blev bare bange.